Jeg glæder mig helt vildt til at komme i gang igen. Ja, følelsen dagen før kamp i morgen, når vi træner på stadion. Jeg tror først, det er der, man rigtig sådan, det her det er bare mega vigtigt. Ja, det er der, det går op for os, hvor vigtig den her kvalifikation den er. Vi snakker vi nogle af os om forleden, nu har vi haft et helt år, hvor der ikke har været noget at spille om, så jeg tror virkelig, vi hungrer efter at skal ud og præstere, hvor vi ved, at det gælder, og nu starter endnu en kvalifikation, og vi ligesom kan tage de gode snakke med omkring, hvad var det, der skete til sidste EM. Det er ligesom den følelse, den rejse, vi allerede starter nu, så jeg tror, vi er positivt indstillet på, at nu er det nu, det gælder, og endelig går der noget i gang igen, hvor det tæller. Ja, så altså, nu er du jo gået i gang med din sæson i klubben, men vi har bare haft sindssygt lang preseason. Så man vil bare gerne spille om noget nu. Og ja, det giver også blod på tanden, at nu endelig er det point, der skal spilles om. Ja, men altså, også selvom vi ikke har haft noget, kan man sige, at spille om, eller en kvalifikation de sidste år, så synes jeg alligevel, at man har taklet alle landskampe, hvilket jeg håber alle gør, at alt tæller, når du går ind til en kamp, uanset om det er en betydningsfuld kamp eller ej, men lige nu der ligger de gode minder i baghovedet, at rejsen starter nu, og det eventyr, vi var på for 2 år siden, det kan vi allerede starte på allerede nu og bygge videre for den succes, vi har. Så det giver specielt en ekstra motivation. Den er sindssygt aggressiv, den her bil. Ikke misforstå mig, men det er heller ikke gået helt op for mig, sådan, hvor vigtig den her kamp er helt endnu. Det tror jeg først sker, når vi skal træne i morgen på stadion og sådan. Fordi netop, som Sander også siger, det har været et langt år, som bliver sluttet af med, at man ser VM på TV, hvor alt bare spiller max. Altså, det er jo blevet set af så mange mennesker. Så jeg glæder mig helt vildt til at komme i gang igen. Ja, følelsen. Ja. Dagen før kamp i morgen, når vi træner på stadion. Jeg tror først, det er der, man rigtig sådan, det her, det er bare mega vigtigt. Ja, det er der, det går op for os, ikke, hvor vigtig den her kvalifikation den er. Den starter altså allerede lige om lidt, så det bliver godt at træne på stadion i morgen. Det tror jeg, det bringer smil ekstra frem. Ja.